Og så er vi nået til, at jeg siger tak for i eftermiddag. Tak for deltagelse, tak for alle dem, der har hjulpet. Det er rigtig mange, der har hjulpet her. Fra alle landsdele og her fra Brøndby og alle mulige steder. Det er dejligt, når man er med til at arrangere sådan noget her, at man faktisk aldrig hører ordet nej, det vil jeg ikke, eller det kan jeg ikke, eller da alle yder sig til med alt muligt, hjælp af den ene eller den anden, og foredrag og gode idéer og alt muligt. Det er en meget, meget stor tilfredsstillelse, når man er koordinator på det her projekt. Det hele mit liv består af at koordinere, og det, jeg elsker at koordinere ting. Så det er kun godt at koordinere. Det er lige mit S. Og man, vi er jo ikke kun, det er jo slet ikke kun mig, det er jo rigtig mange herude, der trækker et meget, meget stort læs. Og så på alle måder, det kan kun lade sig gøre, når man spiller sammen og forstår og får det til at gå op i en højere enhed. For ellers lykkes det simpelthen ikke. Og der er rigtig mange gode viljer til, og der er også rigtig mange, der er mange kunstneriske mennesker inde over det her, og kunstneriske mennesker har jo gode temperamenter. Ellers er de som regel ikke kunstnere. Og der er mange ting, der lige skal finpudses, og sådan er det jo med sådan nogle ting. Og det er jo bare hyggeligt. Så det jeg vil sige, det er, nu er vi alene i Kulturhuset, tror jeg nok. Der er en anden gruppe også i det andet rum. Dansk Esperantoforening. Nej, i Dansk Vegetarforening, tror jeg nok. Men I skal lige gøre opmærksom på, hvis I går udenfor, så er dørene låst. Det her, hvis man går ud, kan man ikke komme ind igen. Så hvis ikke I har en mobiltelefon og lander udenfor, hvis I skal ud af en eller trække noget frisk luft, så er dørene, de åbner gerne, når I skal ud, men I kan ikke komme ind. Så vær lige meget opmærksom på at kunne ringe ind til nogen, I kender, eller lad være med at gå ud. Uden at fortælle nogen af os andre det. Og så tænker jeg, altså det, den her tradition, vi har grundlagt, jeg tror det er fjerde år, vi holder nu, ikke? Det her fest, det er jo bare noget, det har jo ligesom slået rod herude, og derfor vil det jo fortsætte år efter år, fordi det vi også bruger det her til, det er ikke bare mindes Martinus og den helt enestående personlighed, han er i verdenshistorien, som en verdenslærer, som en verdensgenløser. Det er jo også, at udover at mindes det, det er også at pege fremad. Det gør vi meget ud af, at få ligesom med de nye hjemmesider, de nye, det ene og det andet, både at skue tilbage herude, hvordan er vi kommet fra A til B, hvordan er vi kommet herhen, hvor vi er alle sammen. At nogen fortæller, hvordan de kom til det. Det er også meget vigtigt at forstå, hvordan man egentlig kommer ind i det her. Og begynder at interessere sig for det overhovedet. Og hvordan man håndterer og får den viden. Men også pege fremad på visioner. Og hvad kan man nu gøre? Hvordan kan man åbne nye døre for det her, når det falder helt naturligt? Fordi det kan I sikkert alle sammen ude for. Møder familie, venner, bekendte. Der er nogen, der synes, det er noget mærkeligt noget, og nogen synes, det er helt vidunderligt. Der er alle mulige meninger om åndsvidenskaben og det tredje testamente. Og så finder man jo hurtigt ud af, hvem skal man tale med det om, hvem er det naturligt at tale med det om, og hvem er det ikke naturligt at tale med det om. Sådan er det jo også, ikke? Man fortæller kun fodbold med fodbold om folk, der er interesseret i fodbold. Så lad mig være med at tale om det. Det er det samme med det her i virkeligheden. Så vil jeg egentlig bare runde af at sige, at der er jo buffet her om, jeg ved ikke, om en halv times tid, jeg tror, cirka. Hvornår? Vi har oprydning først. Og der appellerer jeg også til alles gode viljer osv. Og hjælpe med til at rydde op og byde ind, hvor I kan byde ind med de ting, I kan hjælpe med. Spørg Elisabeth, spørg Chris og Pia, spørg mig, eller spørg dem, der har noget med det her at gøre. Hvad I kan gøre for at pakke det. Jeg tror, måske vi lige lader bøgerne ligge lidt endnu, så folk kan gå rundt, og mens de spiser og går op og ser, om de skal have nogle bøger, så vi pakker ikke bøgerne sammen. Vi lader også lige det her stå lidt, så vi lige nyder synet af det. Vi sidder jo herinde og spiser, og maden kommer op på buffetbordet op bagved. Så vi rydder lidt op, men ikke alt sammen på en gang, tænker jeg. Og så slutter vi festen, når vi selv får i dag.